Den her opgave går ud på at tegne Salomons sejl, og så sammensætte det til et mønster. Og til at starte med, så vil jeg lige gøre GeoGebra klar, og jeg vil fjerne akserne, indsætte noget hjælpegitter, og i indstillinger skal jeg lige prøve at se, om man kan fjerne ingen nye objekter. Jeg starter med at lave et regulært polygon, og det skal være et kvadrat. Den har jeg her. Så skal jeg have drejet den ud fra midterpunktet, så jeg indsætter lige nogle hjælpelinjer her. Sådan der. Indsætter et punkt her. Og så skal jeg have drejet den ud fra punktet. Drej om punkt. Det er mit polygon, og det skal drejes i forhold til den her, og jeg drejer det 45 grader. Sådan. Så har jeg mit mønster, som bliver kaldt Salomons sejl.